Hej, mit navn er Jens. Jeg er medstifter og direktør i QS. QS er en industriel integratorvirksomhed med primært fokus på automation. Oftest bruger vi den klassiske industrirobot i vores løsninger, men vi laver også andre løsninger, hvor vi bruger mobile robotter eller andet automationsudstyr. QS laver mange forskellige løsninger, og i dag vil jeg vise jer en af dem, vi har lavet. Her viser vi et produktionssetup, hvor vi har spændt tre emner op ind i en femakset maskine. Hele hemmeligheden i at lave en god løsning, det er at have nogle stærke samarbejdspartnere. I det her tilfælde har vi lavet løsningen sammen med Mærsk, og i dag er Lars kommet på besøg for at fortælle lidt omkring Mærsk. Goddag, mit navn er Lars Lynge. Jeg er direktør hos Mærsk i Danmark. Mærsk er en japansk virksomhed med over 8.000 mand ansat i hele verden. I Danmark der er vi 40 mand ansatte, hvor de 25 er allokeret til vores serviceafdeling. Det, der kendetegner Mærsk, det er, at det er en familieejet virksomhed, hvor man sætter medarbejderen i allerhøjeste potens. Med mere end 300 forskellige modeller, så kan vi levere maskiner til et hvert behov. Jeg står her i dag foran et anlæg fra QAS i Vissenbjerg, et robotanlæg med en KUKA-robot, som står foran vores Variax i600, som jeg lige vil præsentere kort. Variax i600, som er den model, jeg står foran her, det er den mellemste størrelse i vores femaksede vertikale bearbejdningscenter. Det, der kendetegner Variax-maskinen, er, at de har alle sammen en meget, meget lang y-akse. I det her tilfælde 900 mm, nummeret større har 1100 mm. Det gør, at man kan rigtig godt komme rundt omkring sit emne, når man kipper emnet ned i sin A-akse og skal bearbejde simultant femakset. Mærsk-styringen, i det her tilfælde er det en Smooth X-styring. Det er verdens hurtigste styring til at afvikle programmer. Hos QAS har vi haft den mulighed, eller har vi den mulighed, at vi kan lægge hele styringsplatformen ind på Mærsk-styringen. Det vil sige, at du kun har én platform, du skal betjene og programmere, når man kombinerer en QAS-løsning på en Mærsk-maskine. I tre emner kan vi skifte og spænde op i første operation automatisk. Det her det skulle gerne gøre, at vi kunne udnytte maskinen i nogle timer, hvor der er ubemandet. Det vil sige, at hvis man har investeret i sin femaksede maskine og kører nogle certificerede emner, som kræver operatører i dagtimerne, så vil man kunne køre nogle indkørte emner i produktionsmode i aften- og nattetimer. Det bør være muligt at kunne strække sin tid til, at vi kan køre måske et døgn ad gangen, hvis man er rigtig dygtig omkring det, så kan man måske komme op og køre en weekend ad gangen, altså hvor vi håndterer paletter og skifter emner på produktionsfiksturer, så man udnytter sin investering til at køre timer, hvor udstyret alligevel er til stede.